og velkommen til den her video her. Jeg har egentlig bare tænkt mig at lave sådan en hygge eftermiddags vlog. Måske er det lidt bedre, som I har set, så ja. Men jeg er i hvert fald lige nu, at jeg skal lige have strukket sådan en ting til at sætte på en stork, fordi er det... Jeg har købt en stork til min storesøster, så jeg skal lige have strukket sådan en blæ, fordi de havde ikke nogen med blæ, der hvor jeg var. Så det skal jeg lige have gjort her til eftermiddag, mens jeg lige sidder og ser en film. Så det var egentlig bare det, der var planen nu, og så håber jeg egentlig bare, at jeg vil følge med. Jeg er lige blevet færdig med at strikke, eller jeg har lavet i hvert fald en pause. Jeg har noget et godt stykke. Så, men jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil lige sidde lige og snakke lidt med jer. Nogle af jer ved, så har jeg jo været på YouTube her før. Jeg har så holdt en lang pause, fordi der er sket en... Men ja, jeg har jo så holdt en lang pause her de sidste år, fordi der er sket en hel masse ting, og jeg har slettet mine videoer. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg gerne vil begynde på en frisk, og så... Men ellers så er planen i hvert fald bare, at det bliver sådan nogle hyggevideoer, hvor jeg ligesom laver eftermiddag med mig, eller en dag med mig, eller et eller andet. Og planen er også bare, at jeg ligesom finder ud af det med tiden, tror jeg, tænker jeg. At det bliver nok bare, hvad jeg har lyst til at tid til. Så mit vasketøj er lige blevet færdigt, så det skal jeg egentlig bare lige have lagt på plads, og så skal jeg lige have lagt en... varer på plads, jeg har købt her til i dag, så det skal jeg lige have gjort, og så har jeg fået gjort rent, eller hvad man skal sige, for pakket lidt væk, så jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville læse en bog, og den bog, jeg er i gang med lige nu, er den, der hedder Fasandreberne, den her, hvis nogen skulle være interesseret. Jeg er begyndt i sådan en ny fase med at spørge, jeg synes, det er så spændende at spørge, så den vil jeg begynde på nu. Og en af mine mål, det er i hvert fald her for 2024 at få læst alle de her bøger her, fordi ja. Jeg har fået spist, så jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil tage op i seng. Så jeg tænkte egentlig bare, at inden jeg hopper i seng, så laver jeg lige min skincare, så det kan jeg bare finde. Så tænkte jeg altid den her på. Så. Fik jeg egentlig bare gjort mig klar til at gå i seng, og jeg fik børstet mine tænder, så jeg ville egentlig bare gå i seng, og tak fordi du gad at se med.